Svendborg Kommune præsenterer en film om alt det gode, vi tilbyder kommunens borgere, der lever med kol, diabetes, hjertesygdomme og kræft i Svendborg Kommune. Der står nogen og griber dig i faldet og tilbyder dig alt muligt forskelligt. Og der tænker jeg er den type, der skal jeg bare med. I samarbejde med sygehuse, praktiserende læger og patientforeninger gør vi vores bedste for at komme hele vejen rundt om dig. Tilbuddet har vi kaldt Mit liv tilbage til hverdagen, og med det mener vi, at vi vil gøre alt for at hjælpe dig med at få det bedste ud af livet. Du får tildelt en kontaktperson, der gør det nemt og overskueligt for dig at få det bedste ud af alle kommunens sundhedstilbud. På den måde slipper du for at starte forfra hver gang med nogen, der ikke kender din historie. Jamen et forhold, hvor man både kan grine og græde sammen. Din kontaktperson følger dig, skræddersyr et forløb for dig i kommunen og følger op indtil 2 år efter. Vi hjælper dig med alt det, der er vigtigt og svært at håndtere i livet med kronisk sygdom. Hvis du har brug for det, kommer vi hjem til dig og inddrager dine pårørende. Et af tilbudene er mestringskursus. Du får hjælp til f.eks. stresshåndtering ved sorg og krise omkring din egen sygdom. Så vil det være rigtigt at sige, at du har lyst til at blive set på som mere end en med diabetes? Ja. Vi tager fat på den forandring, der tit er kommet. F.eks. træthed og ændrede roller i hverdagen. Det mestrings, det fik mig videre. De forstår, hvorfor man lige har... Og hvorfor man har lyst til at vræle. Men også, man har brug for at grine sammen. Grupperne mødes i hyggelige omgivelser, hvor der er gjort meget ud af en god stemning. Og vi lover, at det bliver et godt selskab med ligesindede. Jeg kan mærke, at jeg får det bedre. Jeg er meget positiv. Det er nogle søde mennesker, nogle rare mennesker. Og vi har en fælles baggrund for, at vi er der. Du kan f.eks. få coaching, undervisning af en seksolog og tilbud om rygestop og kostvejledning. Dine nærmeste pårørende er også velkomne. Kan man se det ved at åbne bolden? Hvad så? Er den grov? Noget, som man troede, jamen, det var gode ting. Det viser sig, at det er de måske ikke alligevel. I hvert fald ikke i så store mængder. Nej. Vores undervisere har erfaringen, og du kan stole på, at de kun er der for dig. 10 sekunder. Du kan også hoppe med på træningshold med individuel vejledning og ergoterapi. Diagnoseopdelt med professionelle fysioterapeuter. Vi matcher hvordan, hvor meget og hvad for noget træning, der er bedst for dig og den sygdom, du lever med. Der skal være stræk på, men der skal ikke være mere stræk på, end I kan holde ud og blive der. At vi lærer os til at komme hver gang. Det kan nu, hvis man var alene til en træning, så var det lidt sværere. Ja, for at sige det som det er. Du er topheldig, du bor i Svendborg Kommune. Som du kan se, har vi nemlig et af landets bedste forløb for folk, der lever livet med kræft, kol, diabetes og hjerte-karsygdomme. Du skal på fod igen. Det er målet. Derfor følger din kontaktperson dig hele vejen op til 2 år efter afsluttende samtale. Det fortjener man bare. Få gjort noget godt for sig selv. Og så håber vi bare, du vil fortsætte de gode vaner. Kammen igennem håret, børst tænderne, det pæne tøj på, ud af døren, for det hjælper, og det støtter dig. Velkommen til. Læs mere på sundhed.svendborg.dk eller tal med din egen læge.